Little girl, don't ask so much of me. Across the blue sea to find you. The day is passing out of notice. In the dark, in the dark, in the dark, I miss you, and I miss you, and I miss you, and cried it out, but don't regret it. I threw it all away, I gave up. Maybe we could hide you on me. In the dark, in the dark, in the dark, I miss you, and I miss you, and I miss you, and I miss you. It's getting late, the room seems deeper, deep enough to weigh my eyelids down. You gave me up and now I'm fading. In the dark, in the dark, in the dark. It's getting late, the room seems deeper, and that will be the end of the day. Jeg har siddet ved rattet næsten hele den dag, var endelig ved at være fremme og begyndte at slappe af. Solen stod lavt over den nærliggende bys beton og cement. Dieselmotoren dunkede ved siden af mig, og min radio var tændt. Pludselig var der en frisk knægt, der kom ind på min modtager og sagde: Kanal 1-4 kalder chaufføren. Hvis du hører mig, så kald tilbage og tal med Teddybjørn. Byen lå nu lige foran mig, og jeg kørte med ret pæn fart. Så jeg gik med på spøjen, tog mikrofonen og sagde højt og klart: Hej, jeg kalder Teddybjørn. Kan du høre mig på dit apparat? Hvem er du, og hvad vil du? Hvis du hører mig, så svar. Der gik 2-3 minutter. Stadig ingen kommentar.
Men netop som jeg opgav, kom drengen ind og sagde: chauffør, er du stadig der? Jeg svarede ja, og så fortalte han historien her. Hver eneste morgen, så snart jeg er kommet op, bliver radioen tændt. Jeg sidder helt alene her i min rullestol. Jeg har haft polio og lytter fra tidligt til sent. Min mor er aldrig hjemme. Hun slider og slæber og gør rent for andre. Det er jo nødt til, siger hun, for hun må klare det hele selv. Min far var chauffør ligesom du, men sidste år kørte han galt og blev slået ihjel. Vi skal nok klare det, siger mor, og lader som om der ingenting er galt. Men om natten hører jeg hende græde, og så ved jeg, der er meget hun ikke har fortalt. Og mens han sådan talte, gik det langsomt op for mig, at vi måske var alene på kanal 14, han og jeg. Han sagde: ved du, at den radio her, den fik jeg af min far. Og jeg kan godt betro dig, det er den bedste ting, jeg har. Jeg talte tit med far, når han var ude ligesom du. Og jeg kan tydeligt huske, han sagde: min kære dreng, hør nu. En gang tager jeg dig med ud og køre. Bare vent. Men tiden løb vist fra os, og en dag var det for sent. Jeg mærkede godt den skuffelse, der lå i drengens ord. Jeg kørte nærmest om et blinde og indsede ikke spor. Så stansede jeg omsider og blæste på tid og sted. Alt andet kunne i dette øjeblik få lov at vente i ro og fred. Jeg sagde: Tellebjørn, hvor bor du? Hvor ligger din station? Jeg vidste, hvad jeg måtte gøre. Der var ingen diskussion. Jeg fandt blyant og papir, mens jeg lagde min mikrofon. Han gav mig sin adresse og sagde: lev vel. Hvem ved, om vi måske en anden gang kan sludre lidt? Lad os da håbe det. Så blev der stille. Jeg startede og drejede af og kørte ind i byen. Det sidste sving, så var jeg der. Jeg troede ikke mine egne øjne mere. Der stod 18 lastbiler fra både fjern og nær. De havde hørt alt og holdt på ræd og række foran døren. Den ene efter den anden kørte tur ved Tellebjørn. 18 gange rundt om blokken og 18 gange op og ned ad vejen. Som den sidste i den lange række af lastvognene kom min egen. Jeg har aldrig nogensinde set en dreng så lykkelig, og hans øjne strålede, som ville de sige: det har vel nok været en god dag. Og han trykkede min hånd fast og længe, før han sagde: må jeg godt kalde dig på kanal 14 igen? Jeg følte en stor klump i halsen, da jeg sagde: selvfølgelig, min ven. Så kørte jeg videre og lod min modtager stå tændt. Og lige med hørte jeg et opkald. Det lød bekendt. En kvinde kaldte op, og man kunne mærke, at hun havde svært ved at finde de rette ord. Her er kanal 1-4. Det er station Tellebjørns mor. I har givet min dreng den dejligste dag i hans liv. Det vil jeg aldrig glemme jer for. Jeg takker jer af hele mit hjerte og ønsker jer for evigt god tur, og pas godt på jer selv. Det er løgn, det siger. Jeg er en frisk næst, det er så sløj, at det liger. 1, 2, 3, det er løgn. Det er løgn. Hey yo, jeg svæver, jeg har aldrig løjet i mit liv, okay. Måske på stykker, når jeg er i byen lidt for stiv. Men vær ikke i tvivl, jeg er ikke fuld af pis. Jeg har et hus som Missy Elliott i MTV Cribs. På Strandvejen med mine 5 Ferraris. En engel på hver side, man skulle tro, jeg var i paradis. Jeg er ikke den type, der bliver underbetalt. Fænomenal med alle de penge, kan det nemt gå galt. Jeg er ligesom Abrahamovic, køber mig til alt min shit. Intet er for dyrt til mig, når jeg er ude at handle ind. Gangster, ægte Escobar-stil. Og signer ikke noget under en mil. Det siger. Jeg